Det er et par år siden, jeg sidste gang producerede en onboard-video bag rettet af en Peugeot 308 SV. I sommer der fik den et, hvad kan vi kalde det, en makeover. Det vil sige, at man har løftet den på forskellige måder, ikke sådan i fysisk forstand, men der er sket nogle ændringer i bilen, men det er småtingsafdelingen, og rent visuelt kan vi ikke rigtig se noget herinde i kabinen. Den ser ud, som den plejer. Og heldigvis for det, for jeg elsker altså det her iCockpit, som betyder, at jeg ser hen over retkransen, og så kan jeg sådan sidde i en afslappet position med mine arme, og rettet er heller ikke særlig stort. Men der var to ting, som jeg gerne ville vise, og det er grunden til, at jeg sådan ligesom producerer en ny video. Den ene ting, det er, at støddæmperteknologien er, sådan som jeg ser det i hvert fald, blevet forbedret så meget, sådan, så jeg husker i hvert fald, at den her bil, den kører væsentligt mere tilgivende, affjeringen er væsentligt mere tilgivende, og den anden del, det er, at den motor, der ligger ude i motorrummet, er også en meget smidig sag. Det burde egentlig have været den nye 130 hestes diesel, som er på vej, og den skulle have været her nu, men den er altså blevet lidt forsinket i produktionsforløbet, og den kommer først en gang senere på året. Men 120 hestes dieselmotoren herude er heller ikke tosset, og det er den ikke, fordi vi blandt andet vi kan se smidigheden ved at komme langt, langt ned i omdrejninger. Men skal vi ikke komme i gang med at køre? Den er udstyret med en 6-trins manuel gearkasse. Den der aluminiumsknop, den er godt nok kold at røre ved her på den her årstid. Temperaturen er lige over frysepunktet. Men til gengæld så er lederrettet altså dejligt varmt. Men læg mærke til motoren. Jeg kan, hvis jeg vil, så kan jeg køre fra 0 til 100 km i timen på 10,1 sekunder. I kan godt lige fornemme accelerationen. Og det foregår altså på nuværende tidspunkt i andet gear. Men se, hvad der sker her. Nu sætter jeg farten ned til 50 km i timen. Den er i frigear lige i øjeblikket. Og så sætter jeg gearvælgeren hen i gearstangen hen i 6. gear. Den ligger på kanten. I kan se omdrejningstælleren, som i øvrigt kører den modsatte vej i en Peugeot. Det er lidt sjovt. Men den ligger lige omkring 750-800 omdrejninger. Sådan skal man ikke normalt køre bilen. Den går også lidt op i omdrejninger, men det hænger måske også lidt sammen med, at vi kører lidt ned ad bakke i øjeblikket. Men den er faktisk i stand til det. Og så kan jeg trykke på en knap her, og så kan jeg se det aktuelle brændstofforbrug. I øjeblikket er det 4,2 liter på 100 km, og så bliver vi lige forstyrret lidt af en modkørende her. Lad os se, om ikke vi kan komme forbi ham. Og så skal vi lige op i farten igen. Så vi ligger altså lige over 50 km i timen. 2,1, 2,2 liter, 2,3 liter per 100 km. Og det er jo altså med til at understrege, hvilken fortræffelig brændstoføkonomi den her motor er i stand til at levere. Man kan, hvis man kører sådan fornuftigt med den, og så okay, ikke så langsomt hele tiden, så kan man køre med et gennemsnit på, sådan som vi regner det ud i Danmark, på omkring 30 km på literen. Og det er altså ret pænt. Skal vi lige lidt hurtigt igennem kurverne her også, så I kan fornemme den. Læg mærke til, at krængningen er ikke så voldsom. Læg også mærke til, at nu hvor der er nogle bump, jeg kører ned i dem med vilje, og så fik vi lige vasket bil samtidig. Jeg vil nemlig godt lige illustrere affjedringen, fordi det var det med støddæmperne. Friktionen inde i støddæmperne, den er garanteret mindre, end den har været her for en 2-3 år siden, da jeg prøvede den sidst. Fordi den er meget mere blød, meget mere tilgivende. Jeg kører med 16 tommer hjul på, og der er en vis affjedring i dæksiderne, men det er ikke så voldsomt meget. Og det betyder, at selvom der er tale om en bil, som egentlig ikke er fornyet mere end, ja, fronten den ser lidt anderledes ud, end den gjorde her for et par år siden. Men selvom der er tale om en bil, som egentlig ikke er sådan gennemgribende fornyet, så har man altså forbedret den på så mange punkter, så er den stadigvæk ikke mindst konkurrencedygtig. Og det har en betydning både for Peugeot, og så har det en betydning også for de mennesker, der kunne finde på at købe den.